GOG TV præsenteres i samarbejde med Kokkens Hverdagsmad. Forebyggende træning hver tirsdag fra 9 til 10. Selvom de er hårdt spændt for med håndboldtræning og mange kampe, så er det rigtig vigtigt, at de forebygger de ubalancer, de har i kroppen. Så derfor har vi fået indført, at de træner den time om ugen, og det er enormt givetigt. Ja, det er det faktisk. Det er lidt hårdt er det jo, men det er fint, når man lige kommer op og får trænet lidt. Altså, det er bare en vanesag, men i starten var det lidt hårdt, ja. Ej, nu er jeg en datter på 2 år, så jeg er op, så det er ikke noget problem. De er for det første rigtig glade for det, og så kan de også mærke, hvad det gør for deres krop, at de har fokus på de lidt mindre ting i forhold til, hvordan er stabiliteten, og hvordan mærker de muskulaturen og kroppen på en anden måde. Kender vi jo spillerne rigtig godt og har været der igen mange år. Jeg tror, det giver meget tryghed, uanset om det er en af os fysioterapeuter, eller også han, der er kiropraktor, som sidder på bænken. Det er jo den tillid, de har til os, i og med, at vi er så meget i deres dagligdag. Det har jo stor betydning, fordi hvis der sker noget, så ved de, at de kan komme og spørge, og de får det bedste svar, de kan få. Og ellers så tager vi jo vores læge ind over. Ikke? Så det tror jeg giver enormt meget ro. Det er, jeg synes, det er mega godt, mange vi har her. Rigtig godt for kroppen og alle de små skavanker, vi alle sammen løber rundt med håndboldspillere, så er det rigtig godt lige at komme her på en god for det. Det vil sige, det er også en fordel at komme herind og lige få lidt behandling her samtidig, så ens krop den er tip-top, så den kommer slutspillet også for kampen, der bliver lidt snæver, så det lige nu er i hvert fald specielt vigtigt, at vores krop den er tip-top. Det synes jeg er ret vigtigt forstået på den måde, at det kan være de små elementer, som vi arbejder med i dagligdagen, der kan flytte os de sidste parametre. Og det har vi mulighed for at gøre her i klinikken, så det har en vis betydning. Spiller vi meget og træner meget, så kroppen bliver bare slidt, så af og til er det noget, man lige har brug for, at de bliver tilset. Så er det bare fedt, at de er der og kan gøre det med det samme. Og det her er givet rigtig godt ud i forhold til, at jeg tror, man kan undgå mange ting i opløbet ved at fokusere på den træning, vi laver her om tirsdag. Hvor slemt er det givet det her knæ? Altså nu. Når du laver hoppet, hvor du lander med 5-6 gange din kropsvægt, så er det væsentligt mere belastning i forhold til, at den skal hele ordentligt igen. Altså. Ja. Så du kommer helt kvidt, den der smerte der. Ja. Skal vi gøre det? Vi lige giver dig lidt sjovt på i første så. Du er godt givet ud så, ikke? Men lige der, når man er i det, så er det bare ikke sjovt. Og også bare det der med, at man sidder i hallen og ser de andre træne. Det ved vi, og det ved vi jo godt, ikke? Ja. Og med til kamp og sidde bag bænken. Ja, det er skinnebenet. Ja. Det er den, du heller ikke kunne lide før. Jamen, lige pt. Så er vi sådan lidt i den sidste del af fasen. Vi skal lige prøve at blive enige om, hvor hurtigt vi skal slutte ham ind igen. Altså, det går fremad, og han bliver stærkere og har mindre smerte. Men lige pt. Har vi jo også ude af håndbolden, så kunsten det bliver ligesom lige at få ham integreret rigtig ind i træningen igen.